Nu ser jag ett blåljus här borta. Det är motorcykeln som kommer före. Så det gör vi oss klara. Alldeles strax kommer alltså David Nilsson mot målet. Og så publikum må igen begynde at klappe og hude det bedste, I har lært. Det er en herre, der har været igennem regn og rusk i Danmark, og han har ventet længe, og han har løbet stærkt, og han har løbet alene hele vejen. Alle 21 kilometer har han kørt. David Nilsson, som kommer ind mod målet her om et ganske kort øjeblik. Det er en rigtig, rigtig flot præstation. Jeg tager vi frem igen med ham i dag. Kom så! David Nilsson Högby IF. Her kommer han. Med honom en stor applaus. En stensikker vinder af Krønløbet 2010 i en tid omkring 1.06.40. Utroligt flot løbet, David Nilsson. Flot stort. Giv ham en stor hånd.